Hvor var hendes røv skulle være større? Skulle den det? Ja, altså skal jeg lave... Men hun er ikke så stor som det, vel? Du er ikke fuldt layoutet. Nej, men så stor er hun ikke. Egentlig, hun er sådan mere... Det kan godt være, at hun skal være lidt større. Prøv lige at redde den her. Så hvis det heller ikke helt fylder om fire det her tegner på. Det var lidt for nemt. Og så en ny pen, så bliver det sådan noget... krætværk. Det er ikke godt med en ny pen. Men så samtidig med det her nye det her papir, som ikke er sjølehammer. Det er måske lidt for godt til at være sandt, at jeg fandt sådan et ark. Der er lige i pæsen. Jeg synes ikke, at sjølehammer plejer at give den der raspende lyd. Nej.